har inviteret 60 fans ind på min server og fortalt dem, at vi skulle lave en helt normal omgang gemmeleje. Men det de ikke ved er, at jeg har lasersyn og kan se igennem alle bygninger, så der er ingen, der kan gemme sig for mig. For første gang nogensinde har vi lavet en trøje, hvor hver gang I køber det her limited merch, donerer vi en trøje til Røde Kors. Find din på linket i beskrivelsen. Så har alle gemt sig, og nu skal jeg til at ud og lede efter folk. Og hvis vi kigger os lidt rundt, det er jo en umulig opgave. Der er en 7-Eleven der, der er et højhus der. Jeg har selvfølgelig noget TNT, ikke? Jeg kan kaste med TNT. Jeg kan måske lige smadre nogle bygninger. Men hjælper det mig? Wow, det tror jeg vist ikke lige. Det hjælper mig ikke lige med at finde folk. Så er det heldigt, at jeg har downloadet en X-ray mod. Men det er ikke til os, det er til spillere. Prøv lige at se her. Jeg kan kigge rundt over det hele, og så kan jeg altså ret let finde spillere. Der er over 60 spillere med lige nu. Så jeg har lidt brug for det her. Jeg har nemlig kun en halv time til at finde 60 spillere. Jeg skal finde 2 i minuttet. Og der er en der. Der er en herinde. Og ser han mig? Ser han mig? Hvis jeg gør sådan her, ikke? Hvis jeg lægger en TNT der. Jeg lægger en TNT der. Kan han se den? Hej, makker. Oh, yep. Sådan der. Han løber. Han løber nu. Og jeg har faktisk også den her lasso her. Prøv at se her. Nej, jeg skal ramme ham. Se, hvis jeg rammer ham med lassoen, så kommer han tæt på mig. Kom tilbage. Nej. Ikke sådan der. Kom nu, han brænder. Han brænder. Oh, nej. Kom tilbage. Yes, den første er død. Åh, der er også en deroppe, ikke? Hvis jeg nu gør sådan her. Oh, yep, der er TNT der. Der er TNT der. Han løber. Han løber. Oh, han døde ikke. Han døde ikke. Men vent. Hvis jeg nu. Oh, han skal komme tilbage her. Jeg har nemlig også et par andre ting. Fireball. Fireball, kom nu. Ram ham med min fireballs. Gør det. Jeg dræbte ham med min fireballs. Hej, makker. Hvis jeg kaster dem her. Står han så ikke stille? Jeg er ret sikker på, at det her det gør, at man står stille. Oh, kom tilbage. Fireball tid, jeg spammer mig de her fireballs alt jeg kan. Kom nu. Okay, ved du hvad, jeg kan ikke få ham der, han er deroppe. Oh, men han er hoppet ned, han er tvær hoppet ned. Marker, kom tilbage her, kom tilbage her. Nej, kom nu, jeg skal ramme ham. Jeg skal ramme med den her. Nej, okay, kom sådan der, Ja, kom her. Det er alt for OP, med den her let ting. Boom. Undskyld, nu spørger jeg bare lige noget, ikke? Hvad laver du dernede? Hej. Undskyld, du står der, han har dirt skin på. Oh, han blendede godt ind, hvis det ikke var sådan, at jeg havde x-ray. Vent, der ser jeg en dag. Hvis jeg nu fjerner min x-ray. Oh, så er han faktisk lidt svær at se. Jeg kan stadig godt se det, makker. Jeg har den her The Dropper. Lad os lige bruge den. Kan jeg gøre den her noget? Den burde gøre noget. Oh, yep. Oh, nej, det gjorde det ikke. Okay, han blev bange. Det var det, det gjorde. Så jeg rigtig, eller havde ham der en totem for one dying? Nå, anyways. Hvor er folk henne? Oh, folk er faktisk ret langt væk. Det er som om de ved, hvor jeg er. Oh, de kan jo se mit name tag. Okay, nu shifter jeg her, ikke? Han er derinde. Hvis jeg så nu lægger en TNT på den anden side. Oh, det er lidt for tæt på, det jeg kan mærke. Det er lidt for tæt på. Så springer vi lige døren op. Vi springer døren op. Jeg kommer ind. Det her, det er det varmeste. Det er det varmeste at gøre. Vi bryder lige døren op på den der måde. Ligger der to? Hvad laver I? Undskyld, nu spørger bare. Spørger noget, ikke? Hvad laver I dernede? Der ligger to mennesker. Oh, du vil slå mig. Du vil slå dig med den på, hva'? Se ham, han ligger stadig. Undskyld, makker. Ligger du stadig her? Han ligger der. Åh, se, prøv at se. Er klar? Nej, jeg lander væk der. Jeg lander forkert væk. Gøl, kom tilbage. Væk. Kom nu væk. Nej, han løber forbi min væg. Kom her. Vi lægger en væg. Kom nu. Der. Yep. Makker. Min væg, den var ret god. Hvad vil du gøre nu? Jeg har min sindssyge økse her. Yep. Hej, makker. Hej. Undskyld. Jeg siger bare noget, ikke? Hvis jeg lige har min fireball her. Kom nu med min fireball. Ved du hvad? Det er også næsten synd. Hvis jeg nu bare gør sådan her. Yep. Er der ingen anden, der rammer ham? Jo. Okay, han døde dog ikke. Ja, vi snipede ham. Hvem er under denne bro? Er det store Bukke Bruse? Hvem er det? Er det Mathias? Okay, det var bare Mathias. Det var ikke nogen Bukke Bruse. Hej, der er mange, der ligger nede. Det er faktisk ret cool. Kan jeg dræbe ham med det her? Hvis jeg bare... Yep, det kunne jeg. Okay, ham der ikke. Der tænker jeg, der kaster vi nogle TNT. Rundt omkring, også på den anden side. Hvis han nu har lyst til at... Han smutter ikke. Han er der stadig. Kom nu, makker. Okay, kast TNT den der vej. Den der vej, vi skal have fanget ham. Okay, ved du hvad? Jeg kan mærke, at jeg dør lige lidt, hvis jeg bliver ved med det der. Oh. Okay, ved du hvad? Kan jeg sende til den vej? Jeg tror ikke, den kan nå langt nok. Okay, så bliver vi nødt til at snipe ham. Åh, jeg ramte! Marker, farvel! Se, hvis man skal være meget effektiv, så skal man jo finde... Åh, er der to, der slås derovre? Marker, I kan også bare dræbe hinanden. Ved du hvad? Det er faktisk helt perfekt. Men hvis man skal være effektiv, så skal man jo finde folk steder, hvor der er folk, der er flere på samme sted. For eksempel her. Nej, så flykker de begge to. Guys, kom tilbage. Det var lige så hyggeligt, da I var sammen. Åh, han står der. Nu er du en gammel cobblestone skin. Cobblestone ser ikke sådan derude mere. Og han kommer hen til mig. Du har et skjold. Vil du søge til kampen op? Skal vi slås nu, eller hvad? Er det sådan der? Okay, du har simpelthen et skjold. Jeg har selvfølgelig ikke noget gear på, ikke? Så jeg kunne faktisk godt dø. Men jeg tror, jeg har lidt en overhånd. Jeg har en snibbold. Er det den, du vil have? Se, nu går han langsomt rundt af min snibbold. Kom her. Hvorfor har han ikke... Han har et, hvad hedder det der, totem for en dying i hånden. Hvor har du fået en totem for en dying? Og hvor får du den i hånden? Nej, hvad er det for noget? Okay, det er faktisk meget smart. Hvor mange har du?
Han har lige brugt to. Men har han flere? Han har flere! Nej, Frederik, kom tilbage. Hvorfor har du så mange tommelfondering? Har du flere? Nej, du har ikke nogen hånd mere. Okay, han har tre. Der er kun 43 folk tilbage nu. Og tror du ikke, jeg så dig? Tror du ikke, jeg så dig? Skal vi lige prøve at se? Skal vi lige prøve at se? Åh, oh, står han bag nede. Det gør han ikke. Come on. Yes, vi fik ham. Jeg er OP med den der bue-agtige ting. Der er mange, der gemmer sig nede i dit sted her. Det er faktisk også et okay sted. Men det var ikke godt nok. Åh, se det vi gør nu, ikke? Da jeg løber herover, ikke? Så blokerer jeg. Jeg blokerer den af. Jeg har blokeret vejen af. Nu kan det ikke komme ud. Men hvad gør vi her? Hvad gør vi nu? Hvad gør vi nu? Det vi gør, ikke? Det vi gør. Ja, vi kaster nogle ting ind i huset på ham. Sådan der. Måske noget derop. Ja, nu hopper han ud. Hej Marker, velkommen ud. Velkommen ud. Det var godt du kunne være her. Åh, jeg tror han er meget low. Kom nu. Dør han af branden? Han dør ikke af branden. Han dør med nykse. Prøv at se, nu har jeg ikke x-ray på, ikke? Man kan ikke se, at der er nogen der, ikke? Boop. Men der er alligevel en der. Åh, skal vi nærme os? Vi sneaker. Hej. Han har netherite gear. Jo, jeg dør, hvis jeg går hen til ham der. Det skal du lade være med, Marker. Det skal du lade være med. Se, jeg ville 100% dø, hvis han angreb mig. Men så er det godt, han løber. Hvor har han overhovedet fået netherite gear fra? Han dropper... Nej, jeg vidste, det ville ske. Han er efter mig nu. Det skal jeg ikke bede om. Så skal der være en titan. Det kan jeg simpelthen ikke lide. Åh, okay, men heldigvis har jeg dem her. Det kan han ikke gøre noget ved. Kom, okay, jeg kan ikke ramme ham jo. Sådan der. Hvorfor har han fuld nether? Jeg skal ikke kæmpe mod ham jo. Hvordan gør jeg det her? Jeg kan slå ham lidt her, ikke? Men jeg kan jo ikke rigtig gøre så meget. Fordi at jeg kan jo ikke... Jeg kan kun bruge dem her, ikke? Jeg kan kun bruge dem her. Men det skader ham sikkert ikke så meget. Jeg ved ikke, hvor meget liv han har. Okay, så lever du nu. Men bare vent, jeg kommer tilbage stærkere. Åh, du har blokket dig selv ind. Det var dumt. Hvad vil du gøre her? Jeg har sådan en T der. Nope, det tænker jeg nok. Farvel. Der er kun 28 folk tilbage nu, så under halvdelen. Men der er så også kun under halvdelen af tiden tilbage. Come on. Kom nu. Nej, åh, han faldt lige ned hovedet på mig. Nej, hvor OP. Jeg mine blok under ham. Okay, den havde han godt nok ikke set komme. Der begyndte at blive tyndet lidt ud, men hvis jeg står her, kan jeg lige se. Jeg kan se fire folk. Men okay, fire folk, det er ikke så meget, når der er 27 tilbage. Hej. Kast en TNT. Der er en udgang der. Dammit, jeg håbede lidt. Kom tilbage. Oh, yep. Kom, nej, flygter du. Nej, nu virker den ikke. Den virker kun i nogle få gange. Kom her. Undskyld, Marcus, du er FK hernede. Jeg spørger bare lige hurtigt. Hej. Undskyld, nu slår jeg dig med. Jeg slår med en TNT. Det var ikke meningen. Meningen var ikke at slå dig med en TNT. Meningen var bare, at jeg skulle springe der fuldstændig i luften med en TNT. Hvis jeg nu hurtigere end ham, ikke? Hvis jeg hurtigere end ham her. Og så lægger jeg en væg. Nej, der er to mennesker. Never mind, der ligger ikke nogen væg. Jeg dræber ham her først. Tagmus 48. Tagmus, kom tilbage. Du har du givet op nu, eller hvad? Nej. Du løber stadig lidt. Jeg har en lille gave til dig, ikke? Hvis du står helt stille, ikke? Bare stå helt stille. Ikke tænk over det. Og du skal ikke tænke over det her. Du skal ikke tænke over, at du står helt stille. Okay, det er helt perfekt. Det er sådan her, det skal være. Hvis jeg nu lige kaster den her. Du skal bare stå helt stille, Tagmus. Det skal nok gå godt. Du overlevede. Jeg har også en her. Zoom. Så kom du tilbage. Nå, jeg er ked af dig, Tagmus. Vi ses. Okay, det var faktisk lige smule synd for Tagmus, det der. Men sådan er spillet. Der er kun 21 tilbage nu. Åh, men her er der mange. Jeg har fundet den rige del af byen. Det er her, alle holder til. Det er sikkert nydeligt, der er en, der bor her. Der er nogen, der har lavet... Og der er en svamp eller en lampe eller sådan noget. Hvem er det, der bor her? Undskyld. Valde Noob. Det er ikke så godt, men jeg lader lige den her ligge her, ikke? Så kan du måske to af dem. Okay, den var tæt på mig. Valde Noob, han ser ingenting. Valde Noob. MC Valde Noob. Okay, han er løbet. Han er den, der er løbet. Skal vi prøve at bruge nogle af dem her? Bare lige igen. Det er langt til siden, ikke? Nej, de virker ikke. De går så langsomt. Yep, vi dræbte ham med den. Der er to under en bro. Hvem er det, der dør først? Hvad nu, hvis vi ligger? Vi ligger en væg herovre, ikke? Sådan der. Han har ikke set den. Han har måske hermed set den. Han står der stadig. Han har ikke set den. Så går vi herover og lægger den samme væg. Og samme her. Boop. De løber op der. De løber op på denne side. Nej. Okay, de ved ikke helt, hvad der sker. Hvordan vi graver os ned til dem? Hvad hvis vi graver mig ned her? Hej, folkens! Undskyld, det var en dårlig... Hej. Han kommer hen til mig. Hej, og han har en bog. Jeg skal ikke læse din dum bog. Jeg skal dræbe Alex. Alex her. Kom nu, sådan der. Der er barrier blocks. Yep, jeg er kommet til at lægge barrier blocks. Jeg er ked af det. Nej, han tog sin bog med. Han har taget sin bog med. Kom tilbage, jeg vil læse din bog. Jeg har en bog der. Okay, godt nok. Jeg har simpelthen ikke plads til din bog. Skal jeg læse din bog først? Move my e-call. Hej. Må jeg sige, hvor der er nogen? Og du vil sige, hvor der er nogen andre? Må jeg så godt leve? Okay, hvis du siger, hvor der er nogen, så må du gerne leve. Okay. Hvad nu, hvis de smutter? Det er så nok nødt til at dræbe mig. Ja, det må være det. Så er jeg nok nødt til at dræbe dig. Okay, men jeg følger godt efter dig. Ja, det der hus, det er min gode ven, Emilos. Nå, Emilos. Er han stadig levende? Ja. Han er stadig levende.
Der er ikke nogen derinde. Nu er jeg ked at sige den. Der er simpelthen ikke nogen derinde. Er der ingen? Jamen, så er det gået. Må jeg godt få en chance? Okay, du får en chance. Du har givet mig en bog. Det kan jeg godt lide. Jeg giver dig 20 sekunder, og så må du løbe alt, hvad du kan. Ja. Okay, vi ses. Ses. Jeg kan godt lide, han prøvede. Måske var han faktisk derinde, men så livede han på et tidspunkt. Det ved vi ikke. Men er det her måske Emilos? Det er overhovedet ikke Emilos. Det er 30, 303, 10. Der bliver det bliver simpelthen så god. Du har mit skin på. Det kan vi ikke have. Er det her Emilos? Og der er lige en busk i vejen. Det er X-Kossi. Du er ikke Emilos. Du har en stik. Du er ikke Emilos. Hej. Hej, han kan ikke se mig. Han kan ikke se. Han ved ikke, hvor der er nogen. Hvis du popper der bare en TNT frem. Boop. Så går vi den her vej. Hvorfor popper der mod en TNT frem? Åh, han blev faktisk ramt af den. Skubbidi-bup. Kom tilbage her. Kom tilbage her. Du skal dø. Jeg har faktisk ret travlt. Tiden er lidt ved at løbe ud, og jeg kan ikke se folk. Hvorfor er der ikke nogen folk? Der burde være folk her. Hvorfor er der folk så langt væk? Den tætteste er den der ene, der derovre. Hvor, okay, der er heller ikke så mange tilbage. Der er kun 15 tilbage. Okay, nu kommer de frem. Nu er der en del. Der er noget, der siger mig, at jeg har været her før. Der var nogle eksplosioner. Vi prøver samme strategi. Kan vi mine ham ned? Vi kan mine ham ned. Tommeloop. Jeg er ked af dig, Tommeloop, men du bliver simpelthen nødt til at smutte. Jeg har virkelig travlt, og jeg skal videre og finde dine venner. Jeg skulle måske have spurgt, om han kendte nogen. Der er et par stykker i det her højhus. Er det muligt, at vi kan, tage en te i højhuset? Åh, nej, de falder bare ned på jorden. Så advarer vi dem bare lidt, ikke? Jeg gætter på, at de kan høre de her springninger. Er det her elevatoren? Det er elevatoren. Undskyld, den går ikke så meget opad. Så tager jeg trappen. Okay, slap af. Er du en... Han er inde på kvindernes badeværelse. Alfred, hvad laver du inde på kvindernes badeværelse? Alfred, hvorfor du... Du skal ikke være inde på kvindernes badeværelse. Jeg skal lige have en alvor snak med dig. Alfred, du forlader ikke stedet. Alfred, du skal ligesom blive her. Alfred, jeg har lukket mig selv ind. Ved du hvad, det er faktisk fint, at han går længere op, fordi han er lidt fanget herinde. Så tager vi lige en alvor snak med ham her. Ah, det er Doxy! Hej Doxy, der er langt ned, er det ikke? Der er langt ned. Doxy, hvis jeg skubber dig lige her. Doxy, hvis jeg lige hurtigt skubber dig. Doxy, der er langt ned. Doxy. Jo. Du går heller ikke ind på kvindernes. Okay, godt nok, han giver ind på mændenes. Det er en start. Hvis jeg nu lige lægger den her. Jeg lægger den her, så er jeg ude. Nej, han løber også ud selv! Okay, så er der business mode nu. Hvad så? Hvad vil du? Jeg vil gerne have holdt et møde her hurtigt. Der er møde, ja. Det skal være rigtig hurtigt. Det er fordi, jeg har faktisk fundet en ny opfindelse. Ny opfindelse? Det er den her, det der banner. Det gør det usynligt. Når det er, at jeg ligesom hopper det her på bordet, så kan du ikke se mig mere. Lad mig se. Jeg vil se det. Okay. Du skal lige vente hurtigt om. Fordi jeg venter mig hurtigt lige, om. Ja. Okay, du kan kigge nu. Jeg må kigge nu. Nej. Du er væk. Det er et dumt banner, der. Hvad? Doxy, kom tilbage. Doxy, vi skal snakke om det her på en pæn måde. Doxy. Oh nej. Jeg er ked af det. Nej. Du må lige komme herover. Okay. Skal jeg? Mine ting virker ikke. Oh. Dammit! Nå, vi ses. Okay, farvel. Jeg kan mærke, at Alfred, han er heroppe stadigvæk. Og han er stadigvæk gået ind på kvindernes badeværelse. Er det rigtigt? Nej, det er han ikke. Hej. Undskyld, er du stadig gået ind på kvindernes badeværelse? Virker den her? Det er sådan en levitation stick. Den virker! Undskyld, Alfred. Hvad vil du gøre nu? Og jeg kan faktisk godt lidt løbe. Ikke så meget dog. Jeg er ked af det. Der er nu kun 9 folk tilbage. Meget snart 8. Sådan ret meget snart 8, vil jeg sige. Sigio. Han er ikke død. Jeg har ikke dræbt nogen af TNT endnu. Men han har fanget et hul. Men hvis jeg lige gør sådan her. Sådan der. Han har fanget et hul med TNT. Yep, han død. Ligesom jeg sagde, det var min... Jeg havde aldrig gjort det før, så døde han. Vent, er der ingen, der er ude af mappet? Der er ikke barrier blocks. Der burde være barrier blocks her. Hvorfor er der ikke barrier blocks? Jo, det er der også. Der er barrier blocks her. Nej, han er kommet ud af mappet. Der er åbenbart et hul. Syr en lemming. Jeg vil sige, det er ret sejt, at du har fundet stedet, hvor at du kan komme ud. Men det er ikke acceptabelt. Nu ved jeg godt, du løber ind igen, men det er for sent. Skaden er sket. Vi ses. Jeg er virkelig på den liv. Der er få minutter tilbage. Men der er 4. Jeg ser 4 mennesker her. Kan jeg nå det? Kan han nå det? Det finder vi ud af nu, for der er en person her lige bag den her bookshelf ting. Er du inde i? Hvor er du henne? Hej, Christoffer er gud. Ikke super meget gud. Du ligner mere en eller anden bokser, der brænder. Jeg er ked af det. Okay, jeg løg måske lidt. Jeg er overhovedet ikke ked af det. Der er en, der er inde i tog. Hej, hvilken kupé? Har du et billet? Du har ikke billet. Jeg er ked af det så. Men jeg lyver stadigvæk. Jeg er overhovedet ikke ked af det. Det er Emil. Emilos. Han er endelig fundet. Det var lang tid. Der har været en person, der spurgte efter dig. Alt muligt sjovt. Hvordan skal vi gøre det af med ham her? Skal vi få ham til at flyve? Kom nu, kan vi ikke få ham til at flyve? Hvorfor kan vi ikke få ham til at flyve? Mark, jeg vil have dig til at flyve! Okay, det er lidt anti-klimax. Han ikke gider at flyve med min pind.
Okay, det er lidt akavet. Det er lidt akavet. Hvis vi nu laver en væg rundt om ham, så bliver det mindre akavet, kan jeg mærke. Hvis nu gør... Nej, jeg har ikke flere væg. Okay. Hvis nu sætter et par spawn eggs. Sådan der. Så er det bare godt nok. Så er det bare lige hurtigt godt nok. Det er bare lige hurtigt. Kan du dræbe zombierne? Er det en mulighed? Hvis du dør, det var ikke mig, der dræbte dig, hvis du dør til zombierne. Ej, det var simpelthen ærgerligt, Emil. Du prøvede alt, hvad du kunne. Der er kun 4 folk tilbage nu. Og en af dem er i det her villahus. Og ved du hvad, jeg synes egentlig bare, at vi skal fuldstændig plastre det til med TNT. Fordi, der er en, der står derop. Sådan der, igennem. Hvordan er han ikke død? Har jeg med TNT? Jeg har ikke med TNT. Han har stadig den bog. Det er ham med den dumme bog. For jeg har givet dig en chance. Du har ikke en dum bog mere. Jeg skal ikke bruge flere dumme bøger. Jeg keder, at der kom noget vandskade i dit hus. Er det noget, du kan trække fra i en forsikring, Anna? Nu har du fået en chance. Så jeg er ked af det. Men det bliver din sidste, den her. Og hvis du ikke kan flygte, så kunne du ikke. Men nu er lige tippet til 2 folk. De har lige dræbt hinanden. Og derfor er de endt i det her spawnsted. Det vil jo faktisk sige, at Joking Peace, han har vundet. Han er den sidste overlevende, fordi de andre dræbte hinanden. Joking Peace, kom tilbage. Jeg har noget, jeg skal fortælle dig. Okay, jeg måske løber også frem med den her økse. Hvis jeg nu ikke løber med øksen, du har stadig den dumme båd. Du kan ikke nå mig, Mr. Swagman. Prøv at komme tilbage. Jeg har noget, jeg skal fortælle dig. Det tror jeg ikke på mig, eller hvad? Du har... Jeg lover dig det her. Tag den her økse. Oh. Du skal ikke dræbe mig. Men du har i hvert fald vundet. Jamen, det var alt for det her. Har du nogen sidste ord, du vil sige? Selvfølgelig. Abonner til Mr. Sparkman. Selvfølgelig. Jo, tak. Men i hvert fald, så ses vi bare til næste video. Hej.